Vi vil gerne høre Din idé. Vi vil gerne høre dine forslag, dine idéer til, hvordan vi får et bedre sundhedsvæsen. De næste 4 år er de 5 regioner gået sammen om, hvordan kan vi forbedre din oplevelse som patient, men også som pårørende på vores danske sygehuse. Det gør vi ved at sætte en række projekter i gang, der handler om bedre service og kommunikation. Vi har allerede indsamlet rigtig meget viden fra patienter, deres familie og medarbejderne, der kan hjælpe os til at beslutte, hvad vi skal gøre. Men måske sidder du med en idé til noget, som kan gøres anderledes og bedre. Det vil vi rigtig gerne høre om. Det kan være idéer til, hvordan personale bedre kan inddrage de pårørende i det behandlingsforløb, som foregår på et sygehus. Eller måske hvordan man som patient føler sig mere velkommen. Idéerne bruger vi som vejledning og inspiration til, hvilke projekter vi skal sætte i gang de næste 4 år. Vi indsamler idéer i Region Syddanmark, Region Sjælland, Region Hovedstaden, Region Midtjylland. Region Nordjylland. Så del din idé med os og med mange andre, og vær på den måde med til at forbedre de danske sygehuse.